nærmest bliver man helt svimmel, når man tænker på, hvor god man er. Det er da helt vildt, mand. Ja, Gilsted, han har fået 10 sekunder. Nej, det gjorde han ikke. Han stod og kyssede hende der ude foran et eller andet sted. Vi spillede et lortehul i Østtyskland. Det gjorde han. Og hun stod der og sagde et eller andet, mens vi vinkede der til hende og råbte fede luder. Det kunne hun ikke forstå noget af. Jamen, sådan gør man. Det er jo heavy metal, vi spiller. Det er jo ikke rock, vel? Sæt dig. Så flyt dig dit fede røv, din satan. I morset! Sådan! Når man lukker ØSS! Navnet Nidhug, det er en drage, en sort drage, som straffer uærlige mennesker efter deres død, når de kommer til held, suger dragen Nidhug blod af dem. Vi kalder vores musikstil for asahedensk kampmetal, fordi asahedensk, ikke? Fordi at det er med de gamle nordiske holdninger og om guderne, vi synger om, de hedenske guder, og kamp, fordi at det er kampen mod de ting, som er blevet indført efter den tid, kampen mod kristendommen, ikke? Og metal, fordi det er metalmusik. Altså, hvis folk tror, at jeg bruger hele min aften på at gå på kirkegården for at grave nye lig op, og kirkegården snart er helt tømt i Silkeborg, så tager jeg i hvert fald for hende. Ja, altså, vi hedder Infernal Torment, og Torment, det står for pinsler. Og Inferno, det kan både betyde infernalsk, som på dansk, altså ned for helvede. Infernal Torment, det står for pinsler ud over det tålige for mennesket. Ja, det gør jeg. Det er med, at man er med i Ildes Post, altså. For dem, der kender scenen, så er man faktisk lidt sej, så er man lidt hård, altså. Så, hey, så er Lasse. Der er nogle folk, der ikke tør at snakke til mig, for eksempel, fordi at jeg nogle gange spiller i det band, altså. Prøv lige at se, hvad jeg har fået lavet. Og så trækker han armen op. Og så har han fået lavet en tatovering med vores logo hen over hele armen her. Den ryger han i graven med, altså. Hey, når han dør, så ligger han der med vores tatovering. Altså om 100 år. Altså jeg vil da skide på, at folk kommer hen og siger, at det sker jo så tit, ikke også? De der, hey, fed musik, og du fyrer den af, Lasse. Men at der er en, der får tatoveret, altså vores logo på armen, det er fuldstændig sindssygt, altså. Vi kan forholde starten og holde på rundgangen, så dumbæb. Den lyder ikke ordentligt der. Hey, forfra. Jeg har spillet det ordentligt. Jeg skal bare lige ind og høre de fejl, jeg laver i løbet af sangen. Hey, hvad er der går galt? Det er... Du skal ikke bare sige... Altså... Nej, men det er ikke bare at spille. Jeg kan godt spille, hvis det skulle være, men det svinger ikke. Fuck. Lasse, få de røv herinde. Hvad sker der? Skal have den herfra igen. Hvorfor? Det var noget lort. Hvordan var det op til... Hvad kan vi komme på? Okay. Ja, det holdt udmærket. Der var et slag på lille tromme i soloen, som der halvede måske på millisekunder. Det lytter man ikke efter alligevel. Aller sidst, når slutningen kommer nu, ikke også? Så prøv lige at slå hjernen fra med den der guitar. Det kan godt være, den kommer 4 gange. Og så siger den... Vi kan tage det 1000 gange. Det tager 5 minutter. Prøv at... Ja. Altså, prøv igen. Hvad er det, fuldmåne udenfor, eller hvad?
Der står 9 lys i gravhøjen, fordi at det er et hedens tal. 9 og 3 går altid igen. Det gør det også i musikken jo. Enten går vores riff tæller op til 9, eller også går riffet 9 gange eller 3 gange. Man skal jo faktisk være god for at få det til at lyde sådan skummelt og primitivt, fordi hvis man ikke kan spille, altså, så kan man jo heller ikke lave primitiv musik, så lyder det bare helvedes til. Det er kun de folk, som der også har den vildhed i sig, ikke, som der virkelig kan forstå musikken. Hvis man kan forestille sig, at der har været en eller anden hedensk fest med mjøde brygget på fluesvamp, og der har været spist fluesvamp og bare knald og fut på at få den der berserkerstemning frem, få en masse aggression ud. Silkeborg, det er byen. Det er Brianers hovedstad. Det eneste folk, de laver, det er at høre technomusik og køre rundt i Fort Taunus, som terninger i ruden og brændt gummi og sådan noget. Så hvis man er Brian, så er det et fedt sted at bo, der er det sgu. No girls want me why. All the other boys get laid. I'll fucking show them. Tonight I'll get some cunt too. I know the perfect one to fuck. She wouldn't say a fucking word. She's my mother, dead and buried. Det er for eksempel de første 2 vers. The body was fucking cold, a chilling experience of the macabre. Digging her up was really unpleasant, but just the thought of fucking that cold bitch gave me strength. Så han kunne lige sig sammen til at råde den der alligevel. Inden for musik, der er ekstreme personer for mig, for eksempel den gamle Mayhem-forsanger Dead, som for eksempel gravede sit tøj ned uger før de gik på scenen og skar sig med en stor kniv, og de havde grisehoveder med på scenen, kastede blod på folk. Det er ekstremt, fordi at de skifter så meget person, at man kan se, at de er virkelig inde i musikken. Ikke? Det er som om, de er besat af et eller andet dæmon eller noget. Han flakkede rundt om i skovene, ikke? Og var næsten aldrig hjemme og holdt sig for sig selv og sådan noget. Og det gør jeg også. Han var bare en ekstrem personlighed. Jeg kunne lidt godt se nogle ligheder mellem ham og mig. Jeg sidder med en CD med den afdøde Dead, og det er igen en af de ting, historien bag det billede er en af de ting, som der er fascinerende ved det ekstreme, ikke? Og det beviser hans selvmord jo egentlig også, at han var en ekstrem person med måden, det er gjort på. Han har jo forsøgt først med brødkniv at skære pulsåren over. Og da han ikke er død af det, så har han skudt sig med jagtgevær gennem munden. Og så er senere blevet fundet på gården, hvor han gjorde det, af deres guitarist, hvor han så har taget nogle billeder af det. Hjernen er for det første faldet ud på grund af det store hul, der er kommet, og så ligger der, man kan se, at han har haft skåret i pulsåren også. Og der ligger en kniv og et gevær, som han så har brugt til selvmord. Det er jo et billede af døden. Det er jo døden i al sin enkelhed. Nu. Vi har lige skålet. Sådan der. En bleg. Du er så bleg. Kom så. Så går vi ud. Så skal jeg en dyne på. Det skal du. Ja, det skal du. Det er jo det mest menneskelige, man kan lave, i modsætning til at spille dødsmetal. Det er at passe små børn. Jeg kunne egentlig ikke forestille mig, hvad for et arbejde, der er mere kælling-agtig, end at arbejde i en vuggestue. Og jeg kunne heller ikke forestille mig noget, der er mere langt ude på den anden side. En Ildispost banebus. Hey, vil noget. Jeg blev hentet af bussen en gang. Jamen, der havde vi lige haft sådan noget fællessang, hvor der sidder en og spiller noget guitar. Det er ikke mig, der spiller guitar deroppe. Og sidder og synger sådan nogle Marie Høn Evigglad, ikke også? Og så ryger op i bussen, hvor der er en, der allerede har kastet op, altså. Klokken 2 om eftermiddagen, og folk de bare pisse lamme og sidder og fordi vi havde supportband med os i bussen.
Og de sad og mixede fede deromme ved bordet, og det hele var bare pisseulækkert. Jeg henter noget kød. Vi kører det billigste lort, vi kan få. Stegt flæsk, eller hvad? Ja. Fede koteletter. Der. Så skal vi hen og finde en sødskasse derinde i forretning. Det var det lige før. Jeg har ikke mødt nogen piger, der kan lave mad endnu. Ikke en eneste. Og jeg har mødt mange piger. De kan ikke gøre en skidt. De er helt færdige. NATO, sidder og ryge cigaretter. Kig sig i spejlet, det kan de finde ud af. Så er nogle sataner. Men en god sovs, det kan de ikke finde ud af. Nej, men jeg kan jo godt lide det. Jeg tror bare, andre folk synes, det er kedeligt. Jeg kan jo, altså gad jeg jo ikke stå og lave mad til de der aber derinde. Prøv at se, hvor ligeglade de er. De sidder bare der zombier, så der sker ikke noget op i hovedet på dem. De er helt væk, altså. Hey, drenge. Så de svarer ikke engang. Ja. Øjenkontakt, du. Det kan man ikke få. Næh, du. Men når man har 2 kasser øl i køleskabet, så er man gode venner, ikke også? Lene. Jo, men jeg har jo haft en kæreste i mange år. Ikke i mange år, men 5-6 stykker i hvert fald. Som ikke er min kæreste mere nu. Jamen, hun skulle ud og rejse og sådan noget. Hun sagde mod at rejse, og så kommer jeg tilbage om halvt år Lasse og sådan noget. Så var hun bare underlig, da hun kom tilbage. Og havde sådan noget nejlagt på tæerne med glimmer på og sådan noget. Jeg vidste ikke, hvad der gik af. Altså, kæden den sprang af. Men altså, hun har mødt nogle sydlandske mennesker der synes, at de vidste, hvordan hun skulle ordnes. Eller noget. Jamen, så ligger hun jo og fedter rundt med en eller anden pakke, altså. Hey, det er da en ærlig sag. Det må hun sgu da... Det vælger hun jo selv. Selvom det er noget lort, eller hvad man nu siger. Men det er da helt sikker. Jamen, det kan da ikke passe andet. Hvad fanden skulle hun ellers lave, altså? Man går sgu ikke ned og plukker kiwifrugter og sådan en kibbutz der på... Altså, igen. Altså, bare for at blive brun eller andet. Det er godt nok det er lige det, hun går og siger. Så må jeg se, om jeg kan finde en anden en, altså. En ny pige. Jeg er sådan en, jeg tror sgu, jeg skal have en kæreste, altså. At hey, altså, det her det er bare en ting, jeg har brug for, og det gider jeg ikke at kæmpe imod. For det er en håbløs forgæves kamp. Altså, jeg gider ikke dø gammel og grå, fordi at jeg skulle ikke have en kælling til at styre mig, eller et eller andet. Hey, men altså, hun må få lov til at bestemme hele lortet, bare hun gider at bo sammen med mig. Jeg er fuldstændig ligeglad, altså. Så skal hun også se lidt godt ud, selvfølgelig have nogle helvedes lange ben. Det er jeg helt vild med. Så kommer jeg helt over os, så jeg ligger og holder om sådan en ben der. Det ser lækkert ud, hva' Rasmus? Det ligner lidt det, vi fik i går også. Ja, men det er gratis, og det er varmt. Det er det, jeg godt kan lide ved at bo sammen med jer. Det er de stille aftener. Det er sammenholdt. Altså i sådan noget hårde musikstil, der folk, de går ikke rundt og danser og ligner nogle idioter, som jeg synes, folk gør, når de danser. Folk, de hopper rundt og skubber til hinanden, stage diver fra scenen og headbanger, eller sådan, de slynger hovedet og sådan slynger hårdt. Og rytmen, det er så meget mere komplekst tit, end sådan noget almindelig popmusik og sådan noget. Og så er det heller ikke brutalt at danse. Det passer bare ikke til musikken. Når man headbanger, så har man sådan en høj, så er det sådan en sus gennem kroppen, altså. Man behøver ikke at være fuld eller noget. Det virker på samme måde som at være fuld, men det er bare federe på en anden måde. Altså hvis man er fuld samtidig, så er det selvfølgelig nu federe. Hvis jeg tænker tilbage på den hedenske tid, så er de første ting, som jeg kommer til at tænke på, er deres livsholdning over for deres familie og slægten. Og den ære, de har følt. Og så den stærke trang til at hævne alt uret. Det har været nogle meget ærlige mennesker. Så grunden til, at jeg går op i hedenske ting og værdierne i livet og hvad livet går ud på, det må være nogle ting, som der ligger meget tæt til det ægte menneskes behov, ikke, og følelser. I et studie, så er hedensk tid, at det er blevet til. Søger hen til de steder der, som jeg kan få inspiration fra de gamle tider, ikke? Det vil jeg hellere, end at gå ind på et eller andet diskotek. Så vil jeg hellere ud i skoven, så der slet ikke er nogen, der kan se mig. Så den kommer til at gå over der, ikke? Så der.
noget lignende. Prøv at spørge Bo, om det er Bos band engang. Altså, det er det jo selvfølgelig. Han er jo sanger. Altså, det vokalisten, det er ham, der bestemmer. I hvert fald i vores band. Jeg har engang spurgt ham til øvning også, hvor vi havde lavet et halvt nummer. Han kom brassende ind ad døren i en kæmpe brændert om, hvordan det gik med hans band, altså, fordi det kunne være rart at vide. Det var altid ham, folk henvender sig til. Så han havde ikke lige noget svar, andet end jeg var en fed idiot, og jeg skulle bare holde min kæft, ellers så fik jeg nogle tæsk. Han ville træde mig i smadret, han ville ikke engang kunne bruge hænderne. Han har faktisk det guftende trick. Han arbejder altid på kroppen der i 10-15 sekunder, hvor han sådan kører på den her måde, her ude i siderne, ikke også? Og så går han mod halsen. Det gør han altid. Så kan jeg ikke være med mere. Og han kommer altid, og han har simpelthen en jernklo, altså hans hånd. Og den får altid fat, fordi han er en bisserøv, altså. Og så, mens han arbejder videre der, så klemmer han, og så siger han altid, så er din lille fyser, kan du ikke tage mere, hvad? Siger han, eller et eller andet, altså. I den stil. Og jeg vil ikke have en chance. Han knuser mig, simpelthen. Han lugter også så dårligt ud af munden, at det skulle kunne gøre det, altså. Nej, han har spyttet mig i hovedet engang, for alvor. Men det blev ikke fuldt op, fordi jeg turde ikke rejse mig op. Altså, jeg krøllet mig sammen. Jeg kalder ham Erik, fordi at der var kommet en hen til ham på banegården, og så er det en lille dreng, der kom løbende hen til ham. Hvis jeg nu husker helt rigtigt, så har han sagt, hey, er det ikke dig, Erik fra Ildespost? Fed, Erik, fed vokal, Erik, I er bare så fed, så har han gået. Og det var der en, der havde hørt, så havde han sagt det til en eller anden, og så havde vi hørt det, så hedder han bare Erik nu, altså. Holder ikke det lort! Jeg ved ikke, hvorfor de går og spiller mig bare, det holder simpelthen ikke det her. Jeg ved det ikke, det er simpelthen min motorik, der bare kører og ikke vinder her. Det var sgu det. Det er vores trommesæt. Med bækkener. Det giver en utrolig intens følelse. Man bliver grebet nærmest af sådan en... Jeg ved sgu ikke, om man kan sige dæmon, men hvor man går fuldstændig... Det er helt studiet, der står derovre. Vores optagergrej. Vi har ikke brug for, som band, og med den musik, vi spiller, har vi jo ikke brug for mere end 8 spor, og det, som vi har her. Altså, udover vores studie, der har vi et lille selskab, båndselskab, som udgiver altså kun undergrundsbånd, som her fra Nordjylland. Black metal og så det musik, vi spiller, det har ikke ret meget med hinanden at gøre, fordi black metal, det er rent satanisk eller mere skumle ting. Vi er jo ikke satanister eller kristne eller noget. Jeg har tit bandet dem til helvede. De bands, jeg har hørt, når de har udgivet plader, så har de sat farten ned, og så læser man interviews, hvor der står, at det groover med, og sådan. Jeg har bare tænkt, de var nogle, det var nogle fjolser. Men nu gør jeg det selv. Og det er helt fint. Det lyder pis godt. Han sætter sig altid deroppe, altså. Han har lavet 2 plader deroppe, altså. Tekster. Indtil videre. Han laver ikke en skid, altså. Han sidder bare der og prutter. More power.
to the people from beyond. More to give, the rightful, only one. You look at me, then you look unto the sky. I lie, I lie, I lie. Det er lige så usammenhængende som altid, hva'? Så man skal jo næsten være lige så klog som dig, for at kunne finde ud af, hvad du skriver. Er det ikke sådan, der? For resten er fin tekst. Jeg synes bare, den holder. Jeg mener det ikke. Du ved godt, jeg ikke mener, når jeg siger sådan noget chat. Bo er engang faldt ned fra Gildsteds stak. Altså det er de der højtalere, hvor der står en forstærker. Bo har jo kravlet op på det på en måde. En eller anden måde, hvor han kom derop, og så sagde det bare ned på scenen. Og vi havde fået armbånd, ølarmbånd, får man dernede for 100 kroner. Bandet får det selvfølgelig gratis. Og viser man op i baren, så får man bare fyldt sin fadøl op. Helt fantastisk system. Det fungerer glimrende, skal jeg hilse at sige. Så Erik Bo, han har selvfølgelig fået 4 armbånd på. Så kommer han op og slås i baren. Fordi at han ikke kan få 4 fadøl på én gang. Han har jo 4 armbånd, ikke også? Så det var han overbevist om, at han skulle have. Og bartenderen synes ikke, han var sjov der. Så delte han lige et par flade ud op i baren. Han havde været der 5 minutter. Han havde fået armbånd på, delte et par flade ud op på scenen. Så væltede jeg et helt lortet op. Og så gik det helt galt. Og så bagefter, så gik han ned, og så fyrede han ham der i baren en. Altså han slog ham, altså simpelthen. Det havde han bare stået og tænkt på hele koncerten. Så skulle han bare have et på låt. Publikum var rystet. Jeg tror, nogen var gået og alt muligt, fordi de syntes, vi var for langt ude. Vi var også ubeskriveligt fulde. Der er nogen, der spiller meget melodisk dødsmetal, og så er der dødsgrind, altså hurtigere dødsmetal. Og så er der også noget, der hedder doom. Det er rigtig, rigtig langsomt. Også mange af dem, der hører dødsmetal nu, de starter med at høre noget. Det er lidt blødere først, måske thrash, altså bands som Metallica, Pantera og sådan noget, Slayer. Det er mange, der starter med at høre det, og så går det så videre til at høre noget, der er lidt mere spændende. Altså noget, som mange folk ikke kan se det spændende i, måske lige med det samme, fordi det er noget, man skal være inde i musikken, synes jeg, for at lytte til mange af de bands, der er i dødsmetal. Altså. Man går jo og lader op før sådan en koncert, altså. Og det starter jo som regel med, at alt udstyret skal læses og sådan noget. Så får man lige en øl eller 2. Og så hvis man skal over på Lorteøen, så skal man jo sidde på en færge i 3 timer og 20 minutter eller sådan noget. Og der ryger der også lidt en kasse øl, og så bliver den 6, og så har man lavet lydprøve, og så er der egentlig lidt sådan 4-5 timer til, man skal spille. Og så kan man jo ikke lave andet end at sidde og drikke øl, altså, og råbe i munden på hinanden. Og så bliver der smadret på flasker og hist, og dele på dummeflade ud her, og lidt der, og så skal man spille. Og så er vi altid for fuld. Jamen, jeg er det bedste eksempel på det selv. Altså, jeg er altid lige lidt for fuld. Jeg stopper på et tidspunkt i løbet af aftenen med at drikke øl, fordi jeg tænker, skal lige slappe lidt af. Altså. Og så drikker jeg sgu bare videre alligevel. Altså. Jeg skvattede helt vildt over i København sidst vi spillede. Jeg havde kjole på. Jeg havde et indslag, hvor der kom sådan noget tyroleragtig musik lige pludselig ud over P-anlæg efter vores 4. nummer. Og så havde vi sådan 4 bakker med fadøl på, som vi giver til publikum. Og der havde jeg stillet min guitar, og så kunne jeg mærke, at jeg tog lidt ordentligt drøn, så det løb ned af mig og min kjole der op på scenen. Rigtig Beastie Boys-agtigt, totalt druk, altså. Og så havde jeg tabt en øl på gulvet, så skvattede jeg bare, så slog baghovedet ned i gulvet, altså og lå rodet rundt der. Jeg havde ikke nogen trusser på under den der kjole, og den røg op, og lille tisser her, og hvid røv der. Det var bare så pinligt, altså. De stod bare og grinede af mig alle sammen, fordi jeg er så latterlig, altså. Den var gul, og det var en påskekjole, altså det var sådan en påsketing, fordi vi spillede i påsken. Jeg har en eller anden tendens, der vil skabe mig, når jeg får noget at drikke. Jeg havde også rottehaller på et tidspunkt nede i Fredericia. Jeg fik skæld ud af Erik igen, altså, og min bror Ronny, han ville simpelthen ikke snakke med mig i lang tid, fordi jeg havde været så fuld igen, altså. Men jeg har sagt, at næste gang, at der drikker jeg selvfølgelig ikke mig fuld og sådan. Nu får vi se, hvordan det går. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gør. Jeg tror, jeg vil prøve at spille sådan, drik 10 øl så, og så ikke mere. 10, det kan jeg sagtens spille på, det har jeg altid gjort. Men man må ikke drikke over 15.
forældre? Jamen, det er da nogle flinke forældre. Jeg elsker dem da, det er klart. Men nu kunne jeg godt tænke mig at holde op med at bo sammen med dem i hvert fald. Altså, hvis nu vi bygger sådan et lille hus til Christian, helt af næste til Christian, og så laver vi sådan en fancy glasgang, tror du så ikke gerne, at han vil bo derhjemme? Jeg kunne da godt tænke mig et lille sted. Altså, jeg behøver jo ikke mere rum eller plads end det, jeg har derinde. Og så et sted, hvor det er sådan, at jeg kan have musikken, så det ikke er til gene for nogen. Altså. Det er bedre, end hvis I løber rundt på gader og stræder og slår folk ned og i has. Ja. Ja. Det er det. Christian, men du synes jo ikke, det er jo god musik. Nej, ikke det hele, Nej, men jeg kan slukke noget ud. Men hvis du synes, at det var fed musik, som mig Frederik gør, så er det jo ikke gøre noget. Ja, det store hele. Jeg forstår det ikke. Det er det, der er galt. Du kan godt tænke dig, at jeg bliver noget inden for musikken. Ja, så skal blive noget inden for musikken. Ja. Men apropos at blive noget inden for musikken, har du hørt, hvad min tyske årskarakter den er blevet? Ja, det er nok 6. Ja. Jeg har fået et 5-tal. I tysk. Ja, det var flot. Dygtigt. Dengang far han gik i skole, der ordnede vi lektierne, før vi gik ud på sjov. Men nu er du jo også lidt bedre, end jeg er. Ja. Jeg er lidt god. Ja. Og du er også god til at vide, hvad der er godt for andre. Jeg ved, hvad der er rigtigt. Ja. Hvad der er rigtigt? Det er en god ting at vide. Christian, du har ikke gjort det bedste. Det tror jeg. Du har jo så gode karakterer, som far han fik i sin tid. Kluk. Ja. Hvis jeg havde gjort mit bedste, så havde jeg droppet min musik og siddet og øvet alt det der. Jo, der er sagtens plads til det. Christian, det er fordi, det ikke interesserer dig. Ja, det er. Fordi, ellers så det er også derfor, jeg siger, hvis det var sådan, det interesserer mig, så havde jeg droppet musikken, og så sad jeg og øvede verber i stedet for at øve riffs. Sagtens er begge dele på en gang. Der er folk, der går til sport 2-3 gange om ugen. Men det plan kan jeg ikke. Men det kan også godt ske, at jeg bare ikke er voksen nok til at kunne gøre begge ting. Ikke? Så laver jeg musik. Det interesserer mig mere end tyske verber. Er det parkeringsvagt, du vil være så? Jeg er sådan set ligeglad med, hvad man er. Altså. Det er jo ikke arbejde, det kommer ind på. Det er, hvad man laver i sin fritid, det kommer ind på. Nu mangler du 1 år med din skole, og selvfølgelig skal det gøres færdigt. Jeg tror bare, at studenterkurset er færdigt, og så får du noget mere i månedsløn. Ja, vi skal lige finde ud af, hvad de der penge er. Nu skal vi det, fordi de har svævet højt og lavt. Ja, inden for de sidste par. Jeg kan også gå ud og så tjene pengene selv. Hvad vil du helst? Men vi kan lave også et grammofonorkester, som jeg sagt. Så kan jeg spille på horn, og du kan spille på strenge. Ja. Og så kan vi tage ud sådan det supsteg og is. Ja, men hvis det var sådan, du en dag blev lidt skrab på den der saxofon, så kunne det være meget skægt at prøve at putte noget effekt på. Ja. Så kunne du komme ud og stå og trutte på en af de der spor. Jeg er skrab på den allerede. Ja, men det kunne være meget skægt måske at optage dig der, når du står og spiller lidt falsk, og så putte en effekt på. Og måske noget støj og noget skrig ind bagved. Det kunne godt ske at komme til at lyde meget skægt. Ja. Nå, fedt! Så rykker han dildoen ud af røven der, sætter den på bordet, den kører stadigvæk, der ligger sådan nogle lortestykker på den her dildo, den siger bare... Der stod bare sådan en dildo og vibrerede på sådan et bord, der sagde... Det hele bundet i en diskussion, hvorvidt om Lasse, han har haft den op i røven. Har han fået den op i røven, eller har han ikke? Jeg har ikke haft den op i røven. Nej, men det var det diskussionen, den bundet i. Det vil sige, at jeg har ikke haft den op i røven. Nej. Hun har lige fødselsdag for os. Jeg er ikke 20. Er det 20, eller hvad? Det er 20, ja. Tillykke. Tak, Lasse. Spiller mig en dans. Jeg synes, at piger de er enormt søde, altså. Selvfølgelig.
som den Lasse, der nu sidder her. Men hvis du spurgte mig, mens jeg var sammen med drengene, så ville jeg jo selvfølgelig bare kalde dem luder alle sammen. Hey, det er da bare, de er da bare nogle luder hele banden. Så det er ikke lige nu, vel, men sammen med drengene. Jeg skal have sådan en rigtig grim skjorte, du ved. Sådan en, som om folk kan kaste op på. Solgt. Hvad skat? Jeg giver en øl. Skal du have et shot til? Nej, men vi kan bare gå hjem med det samme så. Okay. Nå, kommer han igen. Det synes jeg altså er fint. Det kan jeg godt lide. Fordi det blev også mig selv stadigvæk sådan lidt, du ved. Du kender dig selv bedst jo. Var det lidt en stil, du lidt efter? Jamen, den har jeg faktisk haft fat i, men jeg synes, den var for ulækker, den der. Den er så lidt? Jamen, det er overskridet min grænse, det der. Okay, godt. Det kan jeg så ikke finde af sådan noget. Okay. Ja. Hvad var den? Den er også fed til. Hvad? Jamen, det synes jeg også. Jeg synes også, den er fin. Den er i orden, den der. Sort bukser. Hun synes også, jeg var pæn. Det bliver helt mærkeligt nu. Jeg gider jo bare ikke at være forvirret mere. Så jeg vil bare styre på det hele. Det hele, det skal bare være i orden, altså. Sådan skal jeg have det. Jeg ved, der er mange mennesker, der sagtens skal leve i kaos, altså uden at ende. Hvad fanden de skal lave. Altså, om 2 år. Jeg bliver nødt til at have sådan lidt system i det, ellers så bliver jeg simpelthen forvirret. Så jeg bliver nødt til hele tiden at sætte nogle nye mål, altså, for hvad jeg skal gøre med det her liv, altså den her usle krop, jeg har fået tildelt. Nummeret Motherfuck, der handler om en dreng, som er dybt forelsket i hans mor. Altså når hun står og vasker op, og han sidder og spiser sin morgenmad, så bliver han helt vildt tændt på at se hendes fede røv, der er en rigtig fed mor. Og så han kigger ind i nøglehul og ser hendes mor og far i seng sammen og sådan noget. Så bliver han helt vildt ked af det, sådan og bliver helt vildt jaloux på hans egen far. Og så han er helt vildt forelsket i hendes mor, og det går ham helt vildt på, så lige pludselig han ikke styrer sig, så slår han hans far ihjel, og så overraskende nok, så hans mor, hun heller ikke noget mod det. Altså min familie, da de så CD'en, sådan, de havde hørt musikken, så det kunne ikke overraske dem. Men sådan teksterne, dem kendte de ikke så meget til, sådan, og siden så mange af teksterne, de omhandler en hovedpersons mor og sådan noget. For eksempel, han gerne ville i seng med sin egen mor og sådan noget. Det tog min mor. Hun tog selvfølgelig ikke personligt, men hun var ikke så vild med det og sådan noget. Som hun siger, jeg har fået en rigtig god opdragelse. Hvad de gjort galt og sådan noget. Hverken min mor var ikke narkolog, min far var ikke dranker eller noget. Altså, det var ganske mild familie, men det har ikke noget med sagen at gøre. Mange gange, der kan vi bare kigge på hinanden. Ligesom sådan en giftpar. Kigge på hinanden, så ved jeg, hvad han tænker. Eller han kigger ned på mig, og så kigger vi på hinanden, og så griner vi. Fordi jeg ved godt, han tænker, hvorfor helvede går vi ikke bare ned på tanken efter nogle bajer. Eller hvorfor fanden er du så pissegrim, Lasse? Det er altid sådan noget. Så det er egentlig også nemt nok. Han har måske 5-6 ting, han tænker på, når han kigger på mig. Han danser. På den der. Ja, nu har jeg. Skal du høre den? Nej. Nu skal du tilbage. Nu skal jeg prøve det omkvæde der. Han var ikke et omkvæd. Det har han aldrig nogensinde gjort før. Aldrig. Fordi det kommer flere gange i nummeret nu. Så det skal han gøre for allerførste gang nu. Det er simpelthen take one, og jeg brækker mig ud. As you touch my heart. Enormt. Jeg rødmer helt ikke over det der. Det kan jeg slet ikke stå for. Det går helt galt nu. Ja, men det er jo lige meget. Prøv lige, lad mig få det igen på 2 her. As you touch my heart. Skal ikke lade som om, du vil synge, når du ikke vil synge alligevel? Nej, det gjorde du ikke, Jan. Han slettede det. Så er der ballade. Siger Bo. Der var noget med dem, hva'? Skal jeg trække helt lortet ud, mener du? Alle sammen. De skal være længere. Ja, noget af den stil. Let it all be.
klappe omkvædet ind igen. Monsieur Erik, vil lave du den skabede version, ikke også? Den der, hvor du trækker det ud, og du siger det der. Man kan bare høre, der står det. Hvor meget der sidder i. Det lyder fandme godt. Så var... Au! Jeg bliver en anden, når jeg er sammen med drengene. Vi er jo en helvedeskale. Så er der ikke nogen, der skal sige noget til os. Så er vi sammen om noget. Noget meget småt. Vores band. Og så finder vi os ikke i en skid, altså. Det er for stort, desværre her. Er du parat? Mole spiller fuldstændig true black metal, altså i den helt gamle stil og de helt fede tekster og sådan noget. Møder op i læder og ligesminke en gang imellem. De prøver at holde det hele nede på et plan, ikke, hvor det er ren perversitet og ondskab og sindssyge, altså, der hersker i deres musik. En fed ting, de gør, det er fuldstændig skummel undergrund. Fuck, jeg skal en kam i hovedet. Formålet med korpspaint, det er jo, at man nærmest får en anden personlighed, når du tager det på. Så er du ikke den person, som man er til hverdag. Og så er det jo igen med, Mol gør det jo på grund af, at det skal være så ekstremt og så vildt, ikke? At man kan jo ikke bare stille sig op og være så vild der, hvis man bare er sig selv. Det kunne være, vi skulle tage sådan en battle axe. Rolig du. Min lille gruppe i... Nej, lige så stille. Se, han vil bare snakke med dig. Den stinker, jeg røg ved den. Nej. Jo, lidt. Hvad så? Det er der på landet. Jamen, jeg har jo lavet band selv, der hedder Goat. Fordi at jeg har hørt for meget på sådan noget lort. Sådan noget black metal, hvor folk de simpelthen spiller så dårligt, at de bliver nødt til at bygge et eller andet image op omkring, at de enten er satanister, eller at de ikke fatter en skid. Så når det går, at de ikke kan spille, så vil jeg gøre det samme, men at lave et band, der kun er image, altså. Og det har jeg så gjort. Og indspillet en plade på 2 dage. Lavet 13 numre. Og sendt den til pladeselskabet. Og med tekster hele lortet. Og så har de udgivet den, og den er pisse dårlig. Den ringeste plade, Danmark har set. 4 sprog er der tekster, som handler om alt fra
sove ude i skoven med sin økse og vente på, at der kommer et nyt offer. Altså et dyr, man kan slå ihjel og spise. Til det her. Save små børn i stykker. Det er egentlig ikke så bredt, nu må jeg tænke over det. Jeg skal lige have en bil lidt længere. Du kan ikke have den mindste, eller hvad? Jeg har den største pik. Du skal have to, du skal have en ned ad hvert ben, Lasse. Nej, jeg skal have en dernede også. Jeg hørte rygter om, at der er en anden prominent person i metalverdenen, der kalder sig selv for Horse. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvem der er endnu, men det er noget med ham der Horse, eller hende. Jeg er sgu nok mest, jeg er egentlig overbevist om, det er en pige. Altså er det indtryk, jeg har fået. Horse vil så lave en plade, der handler om, hvor ringe Goat er. Sådan gør man jo. Altså, så hader man hinanden og sender dødstrusler og sådan noget. Så det er starten til en ny ære af black metal-krig i Danmark. Det er lidt ligesom rockerkrigen. Ham Horse, han skulle være rimelig utilregnelig. Modsat Goat er en rigtig familiefyr. Som lille var han vist lukket ind i en kasse med et stroboskoplys og fik kun råt kød i 3 år. Mens der var en hyletone, som gik i gang sådan på ubestemte tidspunkt i løbet af døgnet. Og rygtet vil vide, at han stadig har den der hyletone inde i øret og ser det der stroboskoplys en gang imellem. Og jeg ved ikke, med det der med Goat, altså det var vist meningen, at han skulle være anonym og sådan noget. Men han har jo så travlt med at få sig selv frem rundt omkring, at han ikke kan holde sin kæft med noget. Musikken er ringer, og vokalen stinker. Der var stilt foran i bordtrummen. Er de åbne, eller hvad? De er åbne. Fine. Fuck yeah! Møgsvin har bare som begyndt, så vi er inde nu. Altså fordi man kan lave noget nærmest kvadratisk, ikke også? Og så nærmest forestille sig, at jeres ansigter sådan sidder i en cirkel, ikke også? Og så bare sådan hårdt. Vi skal ligne ham der. Ham der med det skæg, der også skal vi bare ligne sådan en, der er ude på at smadre sådan 20 kvinder på en aften eller sådan noget. Det skal også nå den stil, altså. Jamen, så er det derinde. Hvem skal nederst? Er det lige meget? Det er Paul. Hvorfor? Fordi du er mindst. Jeg kan sgu da ikke gå hernede. Du kan alligevel hernede, så kan du alligevel. Hvis du sætter dig i skrædderstilling. Det er sikkert lige dig med sådan en lille blonde pude her, ikke? Fordi en lille røv, Paul. Nej, hvis du sætter dig, så du kan komme helt ind, sådan der. Nej, var det til mig? Ja. I skal sådan, så jeg er nærmest i midten af det hul, der er. Skal vi gå tættere på, så vi kan røre hinandens baller, eller hvad? Okay. Ja. Bare lige dække alle mine bumser, sådan. Ja, sådan alt det blanke og sådan. Så. Ja. Det var så sygt. Så. Det er sgu dyrt med at gøre her. Okay. Godt. Og så skal I egentlig sælge den her. Og hvis du løfter lidt, sådan, så du ikke sådan skuler så meget, eller er det meningen? Det synes jeg, det er helt vildt. Det er sådan, Okay. Jeg kan altså kun se dit hår, når jeg ser det herfra. Altså vil du ikke sådan bare have sådan lidt øjne med? Fordi, nej, det er støffet. Er det ikke træt, det kun er hår? Sådan. De skulle jo gerne kunne kende dig, ikke, når du skal ud og score, ikke? Og så vil vi jo lige have de dyriske ansigter her, ikke? Sådan. Du skal sætte dig ned. Nej. Hallo. Hold kæft, ligesom I skal lokkes med balloner, som jeg ved ikke hvad. Skal du hjælpe os? Tag dig nu sammen. 1, 2, 3, 4.
altid haft en masse modgang for det. Så jeg ved, at folk de enten griner lidt af det, eller også bliver farvet over det. Ikke? Det er en minoritet, ikke, der forstår en. Som der kan sætte sig ind i, hvad det er for nogle ting, jeg går rundt og føler. Så er det jo bare godt, at man er bedrevidende, ikke? Og kan se, at der er nogle ting, der er rigtige og forkerte. Altså, hvis jeg skal beskrive mig selv, så vil jeg sige forholdsvis intelligent. Jeg vil også sige til dels sympatisk og lidt for hurtig en gang imellem. Hedning. Man skal blive sur. Man skal blive forarvet så vidt muligt. Og det lykkes udmærket. Vores cover på CD'en, det har meget sådan nogle helt vildt skrigende farver, og så nogle enkelte dystre farver. Det er for sådan, at det rigtigt at se forskellen på tingene. Altså de ting, der er mest skrigende, det er de ting, vi vil fremhæve mest på. Der er heller ikke nogen opfordring til folk til at gå ud og grave lige op, eller slå deres far ihjel for at få en chance for at knæppe deres mor og sådan noget. Det er slet ikke det, der handler om, altså. Det vi lavede, det var, at vi ville lave noget anderledes, og så ville vi lave det sådan, vi ville stille op som en tegneserie med humor, der var cover og teksterne og sådan noget. Så det er overhovedet ikke seriøst, og hvis folk de tager det seriøst, så er det fint, jeg er for naiv. Det er det. Hvad står du og snakker om mig for? Jo, det ved du da. Jeg snakker om dengang, du startede med at spille heavy. Ja. Ja, der var Rønne. Jo, så jeg regner med, at de udvikler sig, og så spiller en anden form for musik. Måske mere over i det... vi snakker bare om din musik. Vi går mere over i det klassiske. Det tror jeg, de gør. Jeg går lige lidt igen. På et eller andet tidspunkt. Ronny er vild med Beethoven, og når de kommer herud, så sætter de en CD på med klassisk musik. Nej. Det er da rigtig Lasse. Jeg spiller sgu da ikke klassisk musik, Det gør Ronny, når han kommer herud. Gugger, han... Ja, på anlægget, men han fatter ikke en skid, mand. Jo, han gør. Ja, men vi spiller ikke klassisk musik. Den er pjat at sige, mor. Jamen, I går da over i den genre efterhånden, Mener tror du, jeg. til at spille sådan noget rockmusik, altså? Ja. Ja, men det er jo Bare heller ikke vent. klassisk. Når du mener klassisk på den måde? Ja. Nå, ja. Hey, du har også snakket om, at du skulle ud og spille suppesteg musik. Ja, mor. Slap nu lidt af. Men jeg synes da ikke, der er noget mere lækkert for unge mennesker, end de har sådan en interesse. Mor, jeg går lige en tur nu. Det er på langt Jeg vej. er nødt til at gå nu, ikke også? Og jeg snakker med naboerne om ligesom at bære over med jer, fordi I var jo nogle gode drenge, ikke? Ja, og I var rigtig gode, og I var dygtige til at spille. Og det skulle nok blive til noget på et eller andet tidspunkt. Ja, Jeg går lige en tur, mor. herligt. Og du ved også godt, at jeg støvsuger til jeres musik, ikke? Ja, mor. Gå nu ind og kig til flæskestegen. Ja, det gør jeg også. Helt fint. Ja. Nu altså. Ja. Mange slemme drenge, de kan godt lide at komme hjem til deres mor og slappe lidt af. Den har man altid at falde tilbage til. Altså, uanset hvad der sker. Hvis det går dårligt med bandet eller et eller andet. Ja, med kæresten, så er det altid godt at komme ud til mor. Så snakker vi lidt om det sådan. Får lidt kaffe. Så kan man lidt igen. Goddag. Goddag, du. Nej, de skulle flinke herude, hilser de. Nej. Jamen, jeg kommer til at bo i sådan en lille by. Jeg hellere lidt med ude på landet. Altså, jeg vil ikke bo op på sådan en vej. Det kunne jeg ikke tænke mig. Jeg vil have et sted, hvor der er helt roligt, altså. Hvor jeg bare kan åbne havelån op, så ungerne de løber ud. Uden at de bliver trampet over. Ja. Altså, virkelig. Vi snakker kernefamilie her. Ja, det vil jeg bygge. Ja. Jeg vil helt klart se familie på et tidspunkt. Fordi det jeg har lyst til, altså. Jeg er pisse kedelig og borgerlig. Sådan bliver det. Altså, jeg får en hund og en bil. Og jeg kommer til at bo på landet, altså på Lars Tønskids marker. Jeg kommer til at stemme venstre resten af mine dage. Og være pisse bitter over indvandrerpolitikken. Sådan bliver jeg, altså. Jeg er allerede på vej. Det river og flår i mig for at blive så pisse tør. Men jeg kan kraftedeme ikke give slip endnu. Jeg bliver nødt til at være lidt vild, altså. Jeg skal lige have det sidste med. Jeg kan godt mærke, at jeg har ikke lyst til at være fuld hver weekend og sådan noget mere. Jeg vil egentlig bare... Jeg vil bare lave noget mad nogle gange og sidde og se noget tv, altså.
kraftedeme lige før jeg køber en flaske vin nogle gange også. Men sætter ved grænsen. Og så vil jeg blive pisse bitter, når jeg bliver gammel og ryge cigarer og skide bukserne, ligesom man nu skal råbe af damerne på gangen. På plejehjem. Jeg synes, det er pisse sejt, at de gamle, de er så sure, altså. De har bare knoklet røven ud af bukserne, for at vi kan få sådan et velfærdsliv, som vi har nu. Og så skider vi bare på dem. Så snart du er 60, så er der ikke nogen, der gider at høre på dig mere. Du ligner lort, altså. Du lugter mærkeligt og sådan noget helt grå i hovedet. Der er ikke nogen, der gider at høre på dig. Medmindre du sidder i Folketinget, selvfølgelig. Derfor skal jeg være bitter, når jeg bliver gammel. Og sur. På vores kommende plade hedder There's Something Rotten in the State of Aarhus. Et nummer til ære for Jenna Maria, det er et nummer, der hedder My Heart is Aching.